Jeg har ikke gift i lang tid siden. Ja, det er ett år og en måned siden. Ja. Har du og Mette fortfarande sex for at ni ikke bor ihop? Nei. Hur klarer du det? Förut hade du sex med folk hela tiden. Giv mig din eneste grund til hvorfor du godt vil vide det. Derfor, vi pratar ju om det. Nej, nej. Du taler om det. Ja. Ja, nu synes jeg du skal holde op med at tale om det. Okej. Okay. Men om... Sikker.